For det antal så var der en der strid der. Det var fordi hun ikke kunne galoppere så hurtigt. Ja. Og så vil vi gerne se en æresrunde højere op. Galop. Galop. Okay. Hvad er det, de får til? Det er hestemad, tror jeg, eller også gavepost et eller andet. Og så gør det der. Hurtigt. Kom. Nej, det kan være god til. Det er godt. Det er godt. Det er godt. Ej, det er fint.